Ma ja, wenn mehr, ma ja, wenn mehr stoppen, ma ja, wenn mehr stoppen, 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 stoppen. Det er sjovt, som der er ingen, der tror på, at jeg er for rødt op i benen. Send et billede, eller det ikke skidt. Jamen, så er den fin igen i et par dage, mor Kasper. Så kan vi holde sig til i morgen. Det er galt, man har sådan en lille bil. Jeg kan være alt for meget inde i en lille bil. Hvis vi nu havde en stor bil, så er det ikke sket. Så havde det taget længere tid, inden den har set rodet ud. Kommer I hen til mig, eller hvad? Jeg tror ikke, vi er i samme session, er vi det? Jo, der er vi det. Du er nede på lufthavn, Jokke. Ja, jeg lige drillet nogen. Jeg har nakket den første også. Det er jo lang tid siden, jeg skal lige varme op. Ja. Mangler jeg bagklappen og kølehjelmen og resten af bilen? Og noget. Jeg tænkte også lige, hvad fanden har du lavet med bagagerum? Det er sådan en open air. Den har udvidet. Ja, det er en cabriolet bagagerum. Det er luftkøling. Ja, den eneste, der har fået 10 millioner for at logge ind. Ah, det er løgn. Jeg har udvundet lidt af en reaktion. Åh, fuck os ned, man. Så går vi andre og spiller helt vildt og sådan noget, så får du bare 10 millioner. Nu fik du kun 10. Ja, jeg fik det kun 10. Åh, oh, ja. Nu. Åh, oh, her er jo. Åh, fanden er nu hen, Gold, så. Åh, oh, de der, du har jo opdaget de der klamme flyvemotorcykler. De er bare så nitten at kæmpe imod nogen, der har dem. Nå ja, men de er sjove. De er sjove at køre på, de skyder godt, men når der er nogen, der så har dem og skyder imod en. Mm. Wow, ingen jordig chance, mand. Det ser ud til, at Jokke, han holder for rødt. Hej, Jokke. Hey, jeg rejste mig bare op. Kommer Mike Mosen. Nej, Jokke. Ja, det skulle han gerne. Prøv at se her, Jokke. Jeg har fået en ny ven. Jeg går ved siden af ham. Kan du se ham? Det var polisen! Oh, fuck. Han skyder! Han kan ikke beslutte sig. Han har taget den der bil. Prøv lige at se, han har taget den bil, der hvide der. Hvad fanden laver han? Han er på vej efter mig. Nej, han kører bare rundt i cirkler. Nu går han ud af bilen. Nu er han sur på Kasper. Sandwich! Lastbilen knittede mig. Nå, det er dig, der har taget den. Vi kunne komme i en politibil, det er faktisk maver der. Her må vi holde, fordi vi er mongoler. Så spasser han, så bakker du bare forsigtigt ind. Det er fint. Skal vi ikke i gang med de races der? Jo, men jeg tænker, at vi kan bare, du ved, tage dem bagfra. Og så laver du sådan en Ole Ved-grin. Det var satan, Steffen. Vi kan bare prøve at tage dem bagfra. Ja. Det skulle jo også kunne være noget, kunne jeg så gøre jo. Oh, fuck, politiet efter mig. Woohoo! Selvom du har spillet hurtigt til bilen, så kommer politibilen overhalen og... Ja. GTA Logic. Nej, jeg skulle lige til at trykke kryds. Jeg har bare taget en midt inde i playlisten. Jo, Steffen, han kan snakke, mens han spiser chips. Ja, det er sådan noget, jeg kan. Det er fordi, jeg er YouTuber. Jeg kan godt høre, du kan bruge den som undskyldning til mange ting. Nå. Split. Personality. Jeg kan ikke huske, hvad jeg spillede den her. Gør det bum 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 bum. Gør det bum bum pow. Jokke, lad være med at tage min cykelstream. Skal der gøre bum bum bum. Åh nej, jeg kommer ikke, jeg klarer den ikke. Jo, du gør. Steffen, stop med at trække en kryds. Jeg så skal blive med at trække en kryds, kører du hurtigere. Ja, og så træk han, ikke? Jo, hele tiden hold den inde. Når det så går en sort skærm, så ligger du forrest. Nej, hvad laver jeg? Skrækkækkækpumpumpum, skrækkækkækpumpumpum. Skrækkækpump! Kommer lige sådan random pop! Nej, har du allerede fly, Steffen? Nej. Hold nu kæft, mand. I jamen, fucking snyder. Jamen, jeg flyver galt lige om lidt. Jeg kan jo ikke styre de her fly. Jeg har aldrig nogensinde kunnet styre fly. Det kan jeg heller ikke. Åh, jeg flyver galt! Nej, stop! Nej, de her huller. Lad nu være, Steffen. Aloko! Ej, det her, det er nok galt. Ja. Nej! Jeg fløj forbi. Nej, jeg var på en flot første. Hvad fanden tror du lige, I laver? Jeg kender godt det, man skal trykke på kryds, og så kommer man til at trykke på R. Eller L3. Det er mega irriterende. Ja! Prøv at jeg er nødt til at købe mig et headset med noise cancelling. Ja, vi kan sagtens høre det der, Kasper, at du sidder og stopper 5 tips i mund. Ja, bare godt nok, at det er den rigtige ende. Men den rigtige ende? De kommer ind af.
Nå, ja. Men så skulle I nok have hørt noget helt andet, hvis vi stoppede de her chili cheese rings ind i røv. Ind i røv. Kasper, du dør, man. Oh. Nej, men I er langt foran. Så kan man også gøre. Nej, nej. Kan I ikke lige dø alle sammen, begge to? Jo. Åh, oh, Kasper, jeg synes, du flyver. Ja, så vender rundt. Flyver lidt vakkel på den. Lidt? Ja, fordi jeg har drukket den hat på. Finish line, den er lige hernede. Åh, oh, Kasper! Fuck, oh. Man! Åh, oh, hvad sker der for det? Kasper, du kan godt blive væk. Woohoo! Sådan. Like! Og prøv lige at se, hvor tæt I var på. Hvad for en tager vi? Jeg tager den med flyveren. Det er færdig endnu igen. Føl, hvordan dit liv bliver fyldt. Har I hørt, at ham der lægger navn til Rafiki, han er død? Rafiki? Ja, Rafiki, den abe der i Løvens Konge. Ja, det er sgu da ham der... Altså i den engelske version, tænker jeg på. Nå, det kender jeg så ikke. Den originale Rafiki. Sådan kan det gå, når man er en trolddomsabe. Sådan kan det gå at være menneske, det er der man er. Jeg har en råd folk til at være med at tage scooteren. Nej, har du taget scooteren? Nej, ikke igen. Jeg har taget græslåmaskinen. Åh, jeg nåede ikke lige at vælge noget. Ej, den er god den her, den kan jeg godt lide. Your hooker name is your first name plus your last name. Det var god. Steffen, fuck af min slipstream. Fuck af min slipstream. Hey, lad være med det der. Du kan jo bare tage min. Jeg prøver bare at undvige det. Det gør jeg også, kommer til med din slipstream. Jo, flip! Altså, er vi ikke enige om, at den der røgsky, den bliver ved for lang tid? Jo. Man fatter ikke en bjælle af, hvad man laver. Nej. Det gør jeg. For mig er det bare en røgsky hele tiden. Man ved ikke, om man vender på hovedet, eller hvad man laver. Kører med siden til, eller noget. Om man laver børn, eller hvad man laver. Nej, man ved ikke en skid. Det kom som chok. Hallo, Kasper, du skal ikke tage min flightstream. Og Jokke, du skal don't ikke flyve opad. Jokke, du skal ikke flyve lige opad, Jokke. For hvis du gør det, så dør du. Nej, du dør. Ja, så, jeg siger til dig, du skal ikke flyve opad, så gør du det. Gunk. Nej, du dør. Oh! Jeg håber, at jeg trænger en løft i begge fælde. Ja, det kunne fandme være sjovt. Ah, Jokke. Åh, helvede. Oh, shit. Oh, snap. Hva? Oh, snap. Lad være, Jokke. Åh, nej, Jokke. Åh, Sivans. Jeg tror bare, jeg holder mig ude af jeres sjove leg her. Godt, vi tager Kasper. Ja, vi vender om. Nej, Jokke! Røg du ned? Nej, jeg gjorde ikke. Men det var kraftedeme tæt. Lad nu være, mand! God dang it! Wow, flyt dig, Kasper! Flyv nu bare lige ud, mand! Flyt dig! Flyt dig! Åh, prøv at trykke på trekant, så går det meget hurtigere. Åh, oh, fuck, jeg gav lige et ekstra hop. Haha. Pisserøv! Kasper. Hvem skal dreje her, for helvede? Jamen, jeg dyttede os lige, så. Jamen, så ved jeg godt, du drejer alt, hvad du kunne. Ah, en tredje plads i den, mand. Det er da pisse irriterende. Det er da pisse irriterende. Nø. Gør pumpen på! Push me. And then just touch me. Cause I can't so get I can mine. Get man. Satisfaction. Men går det om lige om. Men går det om lige om. Men Harry Potter rap. Dubstep remix gone wrong. Du skal din mor, du skal din far, have det da skønt.
Alle de dyt. Åh, der er sikkert. Jeg har nok masser af biler her, der er hurtigere end min. Det er lige meget. Vi skifter jo over til fly, og så til cykel, og så... Hey! Ja, stemme med dig! Nå, det er den her med baseballbanen. Kasper! Det er det endnu galt. Nå galt! Hey! Fuck, hvor nice. Tommy, say that I'm a dreamer. Og der er home run. Oi. Det var da ja, sindssygt, det der. Hvad er det, I har gang i? Hvad fanden, Steffen? First? Ja, nu må vi lige se, hvor lang tid det holder, hva' Kasper? Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Lige når vi har snakket om førstepladsen, så er jeg på 12. pladsen. Fantastisk. Hvordan tingene ændrer sig. Jo, så må vi se, hvor længe den er. Skubadababari babubababubababari babab. Vi kunne også bare lade være med at snakke om det. Hvordan fanden kunne han lige pludselig blive til en røgsky hele tiden? Hvad fanden sker der, når jeg er ude oppe ind? Hvorfor han røgsky hele tiden? Hvis han er på sådan en koger der, ikke også? Nå ja, den har jeg ikke lige tænkt på. Nej. Det koster. Det sætter sig. Det koster en førsteplads, hvad han skulle gøre det der. Det var jo smart. Det sætter sig, Jokke. Det sætter sig ette. Nogen damer. Her har jeg nogle billeder af nogle nøgen damer. Men bare de mest påklædte damer, der ikke kan se, det er en reklame på vintertøj. Her er nøgen af damer. Og sjove slip. Ja, fordi ellers så bruger jeg allermere penge på rømkugler. Og pæs max. Og de er så søde, de er. Grøn. Åh, det gør jeg altid, det her. Lad nu. Så skal du glæde dig til at se nogle af de der flyvemaskiner, der er herinde i spillet. Ja, der er nogen, der ligner sådan nogle, hvad det hedder... Det er lige for en baske med vinger. Guldsmede. Hej Steffen, der er der respawn der. Ja, jeg sad fast nede i... Du sad nede i rør. Ja. Man har kraftet med flere laps, så det lorten er. Ja, der er, jeg tror, der er tre. Det er sjovt, lige snart helikopteren hænger fast i røret der, så kan han ikke komme fri af kanten. Nej, det er mega irriterende. Så, slås nu de to. Ja, perfekt. Lad dem to slås. Så ligger alle mig lige bagved her og venter på, at de begge to styrter. Det er en god plan, Jokke. Nej, det ser ud til at virke. Siden af. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg skal bare sige klik 7 gange til højre, og så sætte den på 200. Så kører det. Så sætter jeg den på 200! Så klik til, hvad så? Så sætter den på 200! Har I fået lukket den der Uzi? Så kan jeg varme med romkugler! Nej, det er okay. Hvor mange minutter skal romkugler have, Ben? Jeg ved ikke, om jeg skal sige det til ham. Ja, det var lort, det du gjorde der, hva? Så smadrer han sig selv, og også mig. Så sidder han fast ind i han blev flået ind i mig, han sidder fast ind i røret. Jeg kan fandme lære det, mand. Ja, please slå de to slås, de to der er der, så. Det sagde du også sidst, jeg var lige her, hvor jeg er nu. Faktisk også mig. Øj, de slår mig nu. Jeg bare går og stiller til siden af ham. Get der er en, der fløj lige i røret lige ved siden af mig. Har I hørt, at Rab og Rup, de er døde? Hvem er det? Rab og Rup. Jamen, der står der rib foran dem. Nå. Det er bravo. In the jungle, the mighty jungle. The mighty jungle, the lions live to life. Bop, bop. In the jungle, the mighty jungle. The lion sleeps tonight. Bop, bop. Hvordan Kasper? Du er fandme to pladser foran mig nu. I det mindste kom jeg foran ham der. Skyd helikopteren. Godt, Jokke. Så. Så. Nej, hvorfor springer jeg i luften? Hvorfor springer jeg i luften? Det skulle da ikke være. Hvorfor springer jeg i luften? Jeg var lige foran mål, så springer jeg i luften. Fuck, hvor jeg hader dig, din lille fucking taber. Hvad fanden skal han flyve ind i mig for lige inden mål? Ja, men sådan havde jeg ham den. Sådan gjorde ham den anden ved mig også.